KU har virkelig et godt samarbejde med rigtig mange universiteter i hele verden. Derfor var det også rigtig svært at skulle vælge, men nu havde jeg ligesom sagt til mig selv, at det skulle være Australien. Ja, man skal helt sikkert være forberedt på, at det er en lang proces. Det tager tid at planlægge sådan en lang tur. Men i hele processen, så var der var altid nogle vejledere, du kunne skrive til eller kunne ringe til. Og de var også enormt inspirerende, og de vidste også, hvilke bekymringer man måske havde, så man kunne ligesom snakke med dem om det.